alle sammen stort set alle ved her. Wow. Og i dag laver vi lige en lille vlog. Og i dag har vi svømme. Ja, vi skal svømme i vores svømmehal. Og vi skal lige se det, det er bare Lyngby svømmehal. Så ved I, hvor vi bor. Nej, I får ikke vores adresse. Men ja, og vi vil bare lige lave en vlog her. Og vi skal lige præsentere jer for en af vores venner, som også er med os her i dag. Vi skal sige, det er mig. Han hedder Magnus. Ja, det er mig, du. Hey, og husk altid, tjek vores andre kanaler på YouTube. Vi har en, der hedder The Guys of the Reverse. Den må jeg meget gerne tjekke ud. Og min egen kanal, Blåbogstad. Og min, der hedder Samsung. Og The Guys of the Reverse, det er sådan... vi filmer noget, og så reverser vi det. Og Max Effect må jeg også gerne tjekke ud. Nu filmer vi bare lige mine sko. Ej, kan jeg huske det der? Jeg Will the Phil, og jeg er Max Effect. Kom og join os, for vi har fået comeback. Ej, det var fucking... Ja. What the fuck? Men nu skal vi... Roller chick. Derovre. Jeg ved ikke, om vi fik hende. Det gjorde vi ikke. Ej, pis. Jo, det kunne fucking roller chick, det der. Det stod bare ud. Ej, det var sjovt. Så hende der, så ser hun video. Så går hun hen sådan, hej med jer. Ja. Men nu skal vi lige hen til Magnus nu og lige hente hans badetøj. Ja, så filmer vi ham nøgen inde i... Nej, vi filmer ikke noget inde i den. Har du husket at trykke? Shit, lige der er trykket, så vi kan... Filmer! Så er vi over vejen. Det var en lang vej. Er det ikke rigtigt, Christian? Er det ikke rigtigt, Magnus? Jo. Den var 1 meter. Og nu skal vi ned til Magnus. Nej, det er ikke mælkebitter. Hvad fanden taler jeg? Jeg tænker på det her om et år, så må det være vildt lige at se, at ham, der skal slå. Ham, der skal lege plænen, fordi så er de her alle vejen. Derhen er der noget bueskydning derhen. Og det er, hvis I kender Lyngby. Okay, Magnus, jeg giver dig de penge, jeg har tilbage, hvis du går hen og bliver skidt. Fuck dig! Okay. Men det hernede, Lyngby svømmehal er hernede. Der skal vi ned om lidt tid. Jeg falder stort set. Faktisk klokken 4. Og ja, det glæder vi os til. Ordentligt meget. Ordentligt sygt meget. Sygt meget, mand. Vi skal fucking ind og have det fucking sjovt, og det er ikke rigtigt, Christian. Men nu går vi så... Nej, det er Nørregade. Nørregade. Lad os lige se, hvilke stationer der går. Hvad er klokken? Vi skal derhen. Jeg kan ikke engang se, hvad der står. Nej, vi skal sgu da ikke derhen. Nej, vi skal fucking hen et eller andet sted deroppe. Og det er zone 51. Nørregade. Har du set det, William, der er en hund, der har pisset? Ja, der er en hund, der... Puha, eller er det? Okay, det var lidt ondt, jeg sagde, det var en hund, det var Magnus. Så står Magnus bare sådan... Hvordan fandt du? Undskyld. Jeg skal nok trække min bukser op, så kan du rundt sådan helt nøgen. Nej. Men ja, vi vil bare lige lave den her vlog, fordi det er sjovt. Ja. Og fordi vi keder os. A long way to go. Hell yeah. Og ja. Hvis I bor her i Lyngby, og I ser vores kanal, så skal du subscribe, ellers kommer jeg med et baseballbat. Fucking nakker, jeg punker dig i røven. Ej, men for det meste hver tirsdag, der kan det være mig og Christian tit hen i Lyngby svømmehal. Så hvis I bor her i Lyngby og kender Lyngby svømmehal, så kan I komme derhen hver tirsdag. Næsten hver tirsdag er jeg med. Men Christian er hver tirsdag for det meste. Stort ting. Og måske kommer Magnus også med. Og så kommer der en masse prostituerede. Så kommer vi sådan... Tænk sådan, Gollum siger, my precious. Så sådan, der står sådan, hvad mener du? Ja, jeg gjorde sådan her, hvad mener du? Og nu går vi... 50 meter til mit hus. Jeg ser der, mit hus der er så sjældent, at man laver sådan vejskilt. 5 mil til Karoline Amalievej 49. Cykler fjernes uden ansvar! Hey! Så går vi videre. Så skal vi derhen og se på det. Det der står der. William, er det ikke rigtigt, at jeg har en superkraft? Jo, det er pisse vildt. Halsen. Ja, prøv at høre. Prøv lige at se, vi skal lige stå stille. Kan du høre det? Nej, fuck. Vi ved ikke, om vi kan høre det.
Nej, jeg gjorde det første gang. Nå, men han tager sådan... Jeg har ikke set den der Fiat med fartstriber. Hey, jeg er hurtigt i det! Jeg kender en, der har næsten den samme bil. Nå, Det er der fartstriber. Så er hende kun én. Hvorfor skulle en Fiat have fartstriber? fordi den er... Det ved jeg ikke. Prøv at se, der er 3. Jeg troede, det gjorde en hurtigt. Og Magnus. Oh shit, Magnus! Jeg tænkte sådan lige, hvor Magnus? Jeg ved. Vi springer lige om lidt, så vi bruger lige vores superkraft, der kommer hen til Magnus' hus. Så ses der henne, når vi lige har brugt vores superkraft. Bye! Ja, hej Christian. Hvor bor du? Magnus. Ja, vi er her lige om Straight lidt. ahead. Det er med et sted. I'm tired. Okay, no, I'm actually not. Åh ja. Nå, der vil jeg Jeg kan Christian. se, om min dør kommer. Hvorfor? Vi smiler. Der bor Maiken på vores toiletklasse. Ja, det er en fra, Hey, du virker Maiken på vores toiletklasse. Hvordan? det er en fra vores palæklasse. Hende der den høje. Christian! Ah! Hende der den høje, som bor der. Fucking stor, som har. Fuck, et stort hus. Ikke lige så stort som mit. Nej, slet ikke lige så stort som Christian. Vi filmer også, når vi er kommet hjem fra. Vi filmer lige ud fra det. Og så, hey Krille, tror du godt, vi må spise mad op på dit værelse? Det ved jeg Skal ikke. vi hjem til dig? Nej, Magnus, vi skal ned på lossepladsen og se, om vi kan finde et eller andet pis, vi kan spise. Eller skal vi hjem til dig? Du har da pakket dit badetøj? Nej. Jo, Det er derfor, hans mor har det. efter vi har været ude at svømme, mand. Vi skal ikke ud og have noget æde. Jeg tror bare, jeg går hjem, efter vi har været ude at svømme. Nå. Nu får jeg snart. Ja, nu er der kun du. Naruto! Det er sådan noget, vi laver. Gjorde du noget? Jeg lavede Naruto. Ej, fuck, jeg kunne ikke mærke det. Ombygning. Oh shit, et awesome house. Det går Nej, jeg kunne ikke mærke det. Det er vildt awesome. Prøv lige at se dets farve. Det ser lidt bøsset. Den er bøsse. Nej, jeg laver sjov. Hvis der er nogle bøsser, der ser vores YouTube, ikke? Vores YouTube, så skal I bare være nogle så I. Det har vi ikke præcis nogle bøsser. To the motherfucking right. Ej, jeg vil lave sjov. Hey, og hvis I gerne vil blive venner med Magnus på Steam, skal I bare søge på Noob Swag 23. Og med mig, Saladu. Og Bowser. Suck it! Vi gider ikke at suge den. Ikke det sidste, ikke det sidste. Først i morgen. Nej, han hedder blot Bowser Suck it. Hvis I gerne vil blive venner med ham. Det gør ondt. Det er lige min sko. Og Magnus. Du kunne også gå ind på YouTube og skrive Snipsnipes. Så kunne I se, hvor meget jeg owner til Call of Duty Mortens Morfar 2. Så går de ind. Så var du sagde Mortens. Åh, der er hans kat. Hallo, så går de ind og så finder Mortens morfar. Lad os lige. Vi skal lige. Hej. Gizmo. Jeg ved, om kender godt Morten. Nu skal vi lige vise jer Gizmo. Må vi lige vise ham? Kan du se Gizmo? Se der Gizmo. Husk at like, hvis I godt kan lide Gizmo. Hej med dig, Gizmo. Er den ikke sød? Ja. Så gør vi egentlig Magnus' hus. Og lige om lidt teleporterer vi os. Lige om lidt teleporterer vi os. No, really? Lige om lidt teleporterer vi os hen til svømmehallen, så vi Så bruger kan vi tele... ikke teleportere, hvis vi hen til skolen, og så... Nej, skal vi ikke hen til svømmehallen? Nej. Men vi teleporterer os hen til skolen lige om lidt. Ja, nu er vi tilbage lige. Vi skulle lige hente Magnus' ting og lige med hans kat. Netto, mand. Bitch. Nu går vi tilbage på vores skole. Det er Christian. Jeg dræber gaskunder. Jeg har en klar som våben. Den er vildt god. Men også, jeg har verdens ondeste ting at sige. Jeg har verdens ondeste ting at sige. Hvis du nu siger, at sammen med din ven, og han er meget lille, og han så gerne vil købe, og I så skal købe en is, så skal du sige til ham, hvis vi var ond mod ham, så heller en mindste, den passer til din størrelse. Fordi så bliver det sure. Nå, mamma. So fart. Ja. Yeah. Det er faktisk rigtig sjovt. Men ja, vi skal ned til på vores skole igen. Og ja, det bliver sjovt. Se, du kører venstre side. Mm. Det gør han jo. Christian.
Magnus. Ja. Hej. Dum, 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 dum. Oh, fuck. Ej, der er sådan nogle monster. De er flotte. Prøv at se den. Den er bare flot. Vi løber! Fuck. Vi løber. Undskyld. Kameraet ryster. Hey guys, jeg har en ting til. Kan I godt lide blomster? De kan så grene. Jeg ved det sgu da godt. Der var nogle damer oppe på stranden. Hvor fucking stranden? Nej, det var sjovt. Skal vi se efter rollskate-damerne herre? Ja. Roller chicks altså. Roller chicks. Skal se om de gør sådan. Og så kører de, og så har de sådan. Så står de sådan. Nej, hvor flot. Og så skal vi. Ja, jeg kan godt lide at rykke det her kamera. Faktisk er det ikke et kamera, det er en mobil. Og så filmer vi hen på Christian nu. Sig hej. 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 Og vi kan lige så godt... Nej, vi filmer ikke hele vejen ned til vores skole. Hele vejen tilbage til skolen. Vi skal nok filme, hvor vi er henne på skolen. Det lover vi jer. Faktisk tror jeg, vi bliver nødt til at teleportere os nu. Ja, nu har vi nok energi til det. Så vi ses derhenne, ikke? Hej. Oh, that's hot. Boom, flere boom. Bummelum. Hej alle sammen igen. Nu er vi tilbage i vores klasse, og vi sidder og ser Teen Break 2 Gangnam Style. Hvem er det? Det er Erik. Rachel. Ja, men nu vi vil bare lige slutte vores vlog af ved at sige farvel. Sig farvel, Magnus. Hej, Magnus. Sig lige farvel. Bye. Peace. Tak for at se med. Husk at subscribe og like og comment, hvis I har lyst. Gør alt det. Ja. Peace. Bye. Jeg kunne ikke slukke den, undskyld. Peace.